Ja, meiosen begynder, hvor stamcellen er i interfase, hvor at alle kromosomer bliver kopieret, så du har hver kromosom bliver til et kromatidpar. Og så begynder selve meiosen i profasen, hvor at cellekernmembranen bliver visket ud, og centriolerne søger mod cellens poler. I metafasen så bliver der sendt nogle tråde ud fra centriolerne, som griber fat i kromosomerne, som bliver sat samlet på midten af cellen. I anafasen så bliver kromosomerne som hele kromatidpar trukket ud til polerne af cellen, hvor så i telofasen så bliver cellen delt over på midten, så du har to forskellige celler, der hver har 23 kromosomer. Hvor der så mellem profasen og metafasen, så sker der den her overkrydsning. Overkrydsning er en udveksling af arvemateriale mellem to kromosomer, ved at de to tætliggende kromosomers DNA-strenge brydes samme sted, og hver af de frie strenge overføres til nabokromosomer. Når den første del af meiosen så er sket, så kommer man ind i en anden del, hvor der igen er en profase, hvor centriolerne søger mod cellens poler, og så i metafasen igen bliver kromosomerne samlet på midten, og tråde bliver sendt ud, så griber fat i kromosomerne, hvor så i anafasen den her gang bliver kromosomerne delt over på midten, så du har kromatiderne bliver trukket, hver del af dem bliver trukket til hver sin side af cellen, hvor så i telofasen har du så enkelt kromosomer del, hvor du så ender op med 4 helt forskellige celler rent genetisk set.